hedder Marie-Louise Friedrichsen. Jeg er 38 år gammel. Jeg bor og stiller op i Lollandskredsen, Lolland Kommune, ja, for de konservative. Hvorfor startede du med politik? Det gjorde jeg, fordi jeg fra barnsben har fået det ind. Min far var politisk aktiv og konservativ. Hvad er din mærkesag? Jeg har 4. Vi skal have en brugervenlig borgerservice. Vi skal have en kundemindet, aktiv borgerservice, som går ud og tager hånd om borgeren og kan arbejde på tværs af organisationen. Vi skal have en fleksibel politik for de ældre på arbejdsmarkedet, så det er muligt at trappe ud, bevare erfaringen i virksomheden, til gavn for samfundet, til gavn for den ældre, der trapper ud af arbejdsmarkedet. Vi skal have fri indtjening ved siden af SU. Vi har valgt at satse på uddannelse i Danmark så meget, at vi betaler unge mennesker for det, men de må have mulighed for at tjene penge ved siden af, så bliver de også bedre, når de kommer ud på arbejdsmarkedet, de har en erfaring med sig. Endelig så skal vi have gratis førstehjælp til kommende forældre. Der bliver længere til hospitalerne. Vi ved, at det er de første minutter, som har stor betydning efter et ulykkestilfælde. Jeg vil egentlig gerne give gratis førstehjælp til alle. Jeg er nødt til at starte et sted. De kommende forældre, de kommer ind til fødselsforberedelse. Det er et sted, vi kan nå dem. Hvad vil Lolland Falster få, hvis du bliver valgt? De vil få en aktiv politiker, som er ung og brænder stadigvæk meget, både for området og for politik. Jeg føler mig meget lokalpatriotisk, måske fordi jeg ikke engang er født dernede, gør, at jeg kan se mange af de rigtig positive ting ved Lolland. Det vil jeg forfærdeligt gerne bære med ind i Folketinget. Hvad mener du, vi kan gøre for miljøet i de kommende år? Personligt ansvar er det største for mig udgangspunkt. Vi er allerede rigtig, rigtig godt i gang overordnet politisk med en masse gode miljøtiltag, men vi skal have vendt det indvendigt i hvert enkelt menneske personligt ansvar. Hvad er velfærd for dig? Velfærd for mig er, at man lever i et samfund, hvor der bliver taget hånd om de svageste. At man, når man bliver syg, kan gå hen til et virksomhedshospital og få den bedste behandling gratis, uden at skulle tænke over, om man har råd til det. Velfærd er, at vi lever i et samfund, hvor folk har frie bevægelsesmuligheder, at de kan udvikle deres kompetencer og styrker, som de har lyst til det. Velfærd er, at samfundet har overskud til at tænke i ansvar og omsorg. Er du for eller imod en Kattegatbro? Jeg er imod. Tropper i Afghanistan? For. Skattelettelser? For. Indkvartering i asylcentre? Den er lidt mere tricky, fordi det kommer meget an på, vi er jo konservative og kæmpet meget for, at børnefamilierne fik bedre vilkår i asylcentrene. Det får de forhåbentlig nu. Men som udgangspunkt mener jeg, at folk, der har fået afslag på asyl, de skal være i et asylcenter, de skal hjem. Folkeafstemning om EU? For. Taxametersystem på ungdomsuddannelser? For. Til sidst, så vil jeg høre, om du tager bilen eller bruger offentlig transport. Jeg er jo gift med en landmand og bor ude på landet, så jeg er nødt til at tage bilen.